har fået en besked fra Festaben om, at han synes, jeg burde optage næste gang, jeg joiner Prank Wars. Og hvad mund Festaben har gjort, det finder vi ud af i dag, og så skal vi også selv pranke lidt. Eller i hvert fald lave en hemmelig base i en andens base, eller i nærheden af spawn. Jeg siger ikke for meget, det bliver i hvert fald mega mega godt, og så kan I måske se, at jeg har fået sweateren på, julesweateren på, og det er med Felix i midten. Fordi jeg har fået helt ny merchandise med en pingvin, som hedder Felix, og hammer jeg på min helt nye julesweater. Du kan i hvert fald selv finde merchandiset med Felix ind på coolmatch.dk, og så kan du også spare lidt med nogle gode julerabatter. Og så selvfølgelig, tjek om du har trykket subscribe. I er på vej ind, og hvad har mundfestaben lavet? Vi er inde i vores base, og wow! Hvad er det der? Det mener du ikke, det her? Jeg tror, hvis vi er tydeligt blevet pranket, og er det her festaben, der har været forbi og lavet en kæmpe portal? Lad os se her. Der er skilte. Wow, hvad er det for en portal? Jeg kom lige flyvende forbi og så den. Den ser faktisk ret sej ud. Hilsen, din nabo. Okay, det må så meget være festaben, så what? Den er da for sej. Og den skal vi da lige have tjekket ud. For lige at se det her. Det er jo genialt. Hold da op, den er også detaljeret. Og hvis vi lige flyver herover en gang, så kan vi lige se. Altså, det ser faktisk vanvittigt ud. Hvorfor har festaben lavet det her? Altså, det er jo ikke engang en ond prank på nogen måder. Det her, det er jo for sejt. What? Okay, jeg er målløs. Det her, det er sindssygt. Og jeg tror ikke, jeg kommer til at fjerne det her. Det her, det bliver da totalt meget en del af min base. Hva? Hvad siger vi så? Det er da for fedt, det her. Det beholder vi. Og så har vi også... Ved du hvad, vi fjerner lige de her. Men det er simpelthen festaben, der har været forbi. Og jeg er... ellevild med hans gode prank. Jeg synes, det er en god prank, uden tvivl. Og vi skal faktisk i dag også lave en lille prank. Vi skal have lavet en hemmelig base nær spawn. Og det kan I måske se på titlen eller thumbnailet. Men vi skal arbejde på noget herover af. Vent lige. Hvad? Vent. Vi er blevet pranket to gange, ser det ud til. Hvad i alverden er der sket med mit lille, hyggelige, blå hus? Nej, hvad? Okay, det vi er lige nødt til at også flyve over og tjekke det ud. Inden vi kommer i gang med den hemmelige base. Tak for gaven. Her er der også en til dig, Starvi. Ja, hvis I ikke så sidste episode, så har jeg været rundt og givet lidt gaver til blandt andet Værsinger og Starvi. Og jeg har måden fået en kæmpe gave tilbage. Det er for sindssygt, det her. Og mega sejt. Altså, det er vel det. Jeg tror, det er det. Hvad er det derovre? Hvis du tør, stille dig her, lilla. Okay, det har jeg ingen anelse om. Vi er lige nødt til at tjekke den her gave ud. Altså, en kæmpe gave og en mindre god gave. Hvorfor har vi fået de her ting? Er det ting, han har fjernet for at lave gaven? Ja, det må det nærmest være. Okay, det var også meget god stil. Så har vi også bloksene til at kunne lave det hele igen. Men den her gave, den passer jo mega godt ind. Det er jo nærmest synd at fjerne den. Jeg vil lige se, hvis vi kommer ned her. Der er lige en stige ned her, så kan man lige komme ned til en kære base. Er der sket noget herinde? Tror jeg ikke. Det er bare en gave rundt om her. Okay, det er da for sejt. Det er jeg faktisk ret vild med. Det vil være lidt cool at beholde den, men så kan man jo ikke se mit blå hus. Hvad med skorstenen? Den stikker op her. Okay, det er sjovt nok. Okay, jeg tror desværre, vi er nødt til at rive den her ned. Men det er en mega sjov prank. Og også ret fin prank. Og jeg ved ikke, om det er Starvis første prank på serveren. Det må man sige, det er en god start i hvert fald. Det er da for sjovt. Og vi er også inde i december måned, så det er jo helt perfekt det her. Men det vi skal... nej. Frosty er inde, og vi skal jo lave den her prank på ham. Eller på hans figur. Okay. Vi skriver lige, hey. Det er ikke særlig godt.
Åh, nej. Okay, jeg ved ikke, om vi er lige nødt til at vente. Det kan godt være. Vi venter lige til, at han måske... Måske skal han bare lige ind og tage et billede eller et eller andet til noget thumbnail. Det kan være alt muligt. Så, vi får lige fjernet den her base. Og så er den simpelthen væk igen. Det var en meget nem prank at rydde op, og jeg mangler lige noget deroppe. Men inden vi kommer i gang med pranken eller den hemmelige base, så skal vi også lige have skaffet nogle ting. Og det tænker jeg lige hurtigt, jeg får gjort. Og så nu tænker jeg lige, det var i hvert fald ret oplagt, nu hvor vi havde en gave, som vi skulle fjerne. Så kan jeg jo lige nævne for jer, at vi selvfølgelig også inde på CoolMage holder julerabat. Så hvis du lige skal have de sidste ønsker, eller mangler nogle ønsker, så kan du i hvert fald ønske mit merchandise inde på coolmerch.dk. Og så kan du altså også få nogle mega gode rabatter lige her i december måned. Men det kan du i hvert fald overveje, og nu skal vi lige herover, fordi vi skal have skaffet de sidste ting til at kunne begynde på den hemmelige base, og så vil jeg vende tilbage. Og nu er vi endelig alene på serveren, så det er selvfølgelig oplagt, at vi skal gøre det lige nu, mens at, der er ingen online. Vi skal nemlig have fjernet størstedelen af Frosty's hoved og bygge vores base indvendigt. Og at det her, det bliver rigtig, rigtig godt. Og derfor har jeg også lavet en masse af de her one-way glasses. Jeg håber ikke, der er noget derinde. Next, der er tomt. Tomt, tomt, tomt. Og det er nemlig perfekt, fordi så kan vi skifte de her blokke ud med nogle one-way glasses. Og de vender selvfølgelig forkert. Hvorfor gør de det? Det er sådan der. Okay, det er da mega irriterende. Okay, så vi er lige nødt til at tage en ting ad gangen her. Vi placerer de her. Sådan der, og sådan der, sådan henad her. Og det skal vi have gjort hele vejen rundt om. Så vi kan, lad os lige prøve at se her, hvis vi går ind her, der kan vi holde øje med alting. Det er smart, så vores base kan vi holde øje med alting, og udefra, der kan folk simpelthen ikke se noget som helst. Der er ikke sket noget her, bare rolig, bare rolig. Det skal vi have gjort over det hele, i hvert fald størstedelen af den her base. Lad os se, sådan der. Og så har vi i hvert fald allerede fået lavet størstedelen hans hoved her foran i hvert fald. Sådan der. Og så kan vi... Hvordan er det så? Så kan vi gøre sådan der. Ja, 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 ja. Den her prank, den bliver genial. Og jeg tror faktisk aldrig nogensinde, der er nogen, der finder ud af, at jeg har lavet den her hemmelige base. Det tror jeg virkelig ikke. Det tror jeg bliver svært i hvert fald at finde ud af. Det er lidt sjovt. Der er placeret tre henad her. Åh, nej. Det blev dårligt, tror jeg. Og så skal vi også have lavet en kiste faktisk, fordi vi tager jo egentlig en masse blokke. Så jeg tænker lidt, at vi tager og lægger alle de ting ind, som vi smadrer, så det er nemt at bygge igen. Så der var i hvert fald noget af det her og noget normalt træ. Og nu bliver det stormvær inde på Prank Wars. Ej, hvor fint. Okay, så vi skal også have dækket for. Nu skal vi lige, vi bygger lige over her. Så skal vi have højreklikket sådan her. Boom. Det, så ser man det slet ikke. Så skal vi også have gjort det med alt det her træ. Og så placerer vi det her stille og stille og roligt. Sådan der. Ej, det her, det bliver så godt. Og vi kan også gøre det faktisk med alt det her uld. Og vi har faktisk også en kæmpe bagside. Den er dog rigtig nem at lave. Men der kan vi jo blandt andet også gøre det med det her uld. Fjerner så de her blokke om bagved. Men placerer det her. Ej, det her, det bliver så godt. Det er bedre end lige forventet. Jeg havde tænkt over det her i et godt stykke tid, og det ville jo være en mega sjov prank, tænker jeg. Og det tror jeg da også, det bliver. Eller i hvert fald en rigtig god base for mit vedkommende. Og jeg ved ikke helt, hvad vi skal opbevare herinde. Og det må I meget, meget gerne være med til at vurdere eller bestemme. Så vi skal lige ændre den der. Og så tager vi også og får fjernet de her blokke. Ja, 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 ja. Sådan der og sådan der. Og ser det jo så fint ud. Der er ingenting at se her overhovedet. Og så skal vi også have gjort det hele vejen rundt her. Få fjernet alle de her, concrete blokke. Så kan vi rigtig også begynde at få indrettet det her. Men vi skal også have fundet ud af, hvad vi skal have opbevaret herinde. Og jeg tænkte lidt, at vi meget snart skal have lavet os selv en shop. Så det kunne måske være meget godt at opbevare nogle af de ting, vi ligesom har fra shoppen inde i den her base. Det kunne i hvert fald være rigtig, rigtig smart. Så det er måske det, vi skal gøre. Sådan der, så får vi i hvert fald lige placeret de her første blokke. Ja, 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 ja. Og jeg ved stadigvæk ikke 100% hvad vi skal have bygget af shop. Men jeg ved, at næsten alle de der plots er ved at blive fyldt ud. Og jeg føler, at jeg er nødt til at finde på et eller andet. Så eventuelt kan I dernede skrive os en kommentar med en eller anden
sjov shop-idé. Og så kan det være, at shoppen også skal hedde noget med, med dit navn, hvis jeg vælger at lave den. Det kunne være mega, mega fedt. Prøv lige at se det her. Det bliver jo mega godt det her. Vi har lige nogle blokke, der er sådan lidt mærkelige, men måske skal vi bare lige have rettet det. Men der er rigtig god udsigt. Altså, wow, det er blevet vildt godt indtil videre. Og vi har kun lige startet. Så vi skal altså lige have fået fjernet alt det her, også den her side rundt her. Det her, det er perfekt. Og så skal vi have placeret de her one-way glasses. Så vi tager lige og bygger ud. Ja, ja tak. Hvem ville nogensinde tjekke, om der var en hemmelig base inde i Frostys hoved? Det ved jeg ikke. Jeg føler i hvert fald, det er nok den bedste centrale hemmelige base, vi får lavet her. Fordi der er da ingen, der nogensinde vil spekulere i, hvad der er inde i Frostys hoved her i sporen. Så jeg tænker, det er et perfekt gemmested. Og der er selvfølgelig... selvfølgelig, det ved jeg jo ikke. Det kan jo sagtens være, der er en eller anden, der finder ud af, at jeg har en base her. Men lige nu, der er den i hvert fald, bliver den i hvert fald rigtig, rigtig hemmelig. Sådan der, så dækker vi for. Og lad os prøve lige... okay, nu faldt vi lidt langt ned. Men hvis vi lige får fyldt basen op her, de her one-way glasses er lidt laggy. Så jeg håber ikke, at vi kommer til at påvirke noget som helst ved at placere så mange af de her one-way glasses. Sådan der. Og henad der. Så mangler vi lige det øverste lag her. Og så skal vi også ind og have indrettet den her lille hyggelige base. Og jeg ved ikke, hvad der er sket derovre. Der er et kæmpe krater af Lucky Block Chaos nær spawn. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der sker her ved spawn. Men der er travlt med at blive åbnet Lucky Blocks nær spawn. Så længe det ikke går ud over folks baser og så videre, så får folk bare løb amok i det. Det synes jeg er så fint. Okay, så vi har glas hele vejen rundt, og så mangler vi den her side. Og jeg tænkte lidt, at vi måske skulle lave ghostblokke, så man kunne flyve ind fra den her side af. Der er ikke rigtig noget at kigge den her vej, fordi jeg har min base, og Festabens base kan jeg alligevel holde øje med hjemme ved min base. Så på den måde er det ikke så vigtigt, at vi kan se alting fra den her vinkel. Vi har lige fyldt fuldstændig op på 3, og vi har også en masse af de der light blue concrete. Okay, så vi skal have fjernet de her øjne også faktisk. Så det skal vi lige have gjort, og vi har de der. Ja, hvis vi gør sådan der. Nej, okay. Sådan der. Og vi også lige gør sådan der. Ja. Og så får vi også lige fjernet øjnene. Altså, jeg er meget glad for, at jeg ventede på, at Frosty han lukkede af, fordi han stod over ved sin base. Så hvis han stod lige derovre, og han så mig stå og bygge sådan her, så tror jeg også, jeg vil være lidt skeptisk og lige gå over og se, hvad der egentlig lige foregår. Men I er næsten færdig med den ydre del, og så skal vi også have indrettet den her base. Og så har vi lige den her del, og skal vi, ved du hvad, vi tager bare lige og sætter nogle ghost blokke og den hen af her, og måske, ved du hvad, vi gør det hele vejen, så vi også kan flyve ind, altså over det hele. Det er, jeg er virkelig, virkelig, virkelig tilfreds med det her. Så vi laver ghost blokke her, ghost blok der, og en ghost blok der, og hen af her. Det var forkert. Og lad os se, så kan man gå igennem det hele, eller hvad? Det kan man vist. Okay, det er så perfekt. Og så har vi de der blokke. Ej, det er godt det her. Det er så fedt. Vi kan rigtig holde øje med folk, og vi skal også have indrettet det her. Så jeg har taget lidt crafting table med, og jeg tænker også, at vi skal have lavet os selv en seng blandt andet. Og lidt af hvert, lidt hyggeligt. Måske skal vi lave nogle kister, alt muligt. Vi tager lige og smider nogle af de her blokke ind, så kan vi lave vores lille seng her. Mørkeblå gulvtæppe, det går ikke med alt det her lyseblå. Mørkeblå er selvfølgelig, eller normalblå, er selvfølgelig lidt finere, synes jeg. I hvert fald, så er der lidt kontrast til det lyseblå. Sådan der. Og så skal vi have lavet, hvad skal vi mere have herinde? Vi kan faktisk godt lave nogle flere kister og lidt af hvert. Hvis vi gør det, så laver vi lige en dobbelt kiste. Så vi skal faktisk også fylde lidt mere op. Så vi har lidt mere plads til nogle kister og lidt af hvert. Så tænker jeg lidt, vi skal også have noget lys herinde. Og sådan der. Så putter der ikke spawn en masse monster. Og måske skal vi fjerne den her seng. Så bare stille det her sådan her. Og så kan vi bruge de her trapdoors i stedet for til nogle hylder. Så der kommer lidt mere gang i den herinde. Så vi tager lige nogle hylder også der. Så
så kan vi stille forskellige ting derovre. Men hvad vi lige skal stille, det er et godt spørgsmål. Og så kan vi bruge det her spruce også til at lave lidt borde. Vi kan lave en anvil. Så har vi også det herinde. Vi kunne lave et lille akvarie, faktisk. Ved du hvad? Det synes jeg totalt meget, vi har plads til. Jeg ved ikke, om vi har så meget plads til det, men vi gør det bare. Og ellers, ved du hvad? Vi kan også placere noget TNT indvendigt på hylderne eller sådan noget. Så lad os lige få flået tilbage her. Og ind igennem her. Ja tak. Okay, kan vi have et akvarie et eller andet sted, så skal det være over i det her hjørne. Det er en vanvittig god idé, Jacob. Totalt slet ikke farligt eller noget som helst at have pufferfish eller noget i den stil rundt omkring her. Okay, så vi sætter et stykke glas her. Og så havde vi nogle hele stykker glas. Hvis vi tager og placerer... men hvad? Hvorfor svandt min vand hen? Men hvad? Okay, det er forvirrende. Hvad hvis vi gør sådan der? Okay. Japs, den er levende, den der. Det er helt sikkert. Og så har vi noget karpet her, så vi kan placere... Så kan vi også placere... Okay, den der pufferfish er ikke min bedste ven. Prøv lige at se, den er pumpet helt op. Okay, den er klar til at stikke mig igen. Okay, vi dækker der lige for. Sådan der. Tak. Tak for det, pufferfish. Det var sikkert en velkomst. Jeg har lige givet dig et hyggeligt akvarie, og så er det der, jeg får tilbage. Okay, og så har vi lidt mad. Så er der vist styr på det. Er der mere, vi kan tilføje? Vi kan tilføje noget mere lys, og ellers så kan vi også lige skrive et lille skilt. Hvis der nu er en eller anden, der på magisk vis finder den her hemmelige base. Vi skriver bare, shush, det er en hemmelig base, og så håber vi, at folk ikke deler det videre, hvis det altså ikke er Frosty. Der formår at finde den. Jeg tror, lad os lige prøve at se, hvis vi flyver ud her og lige tjekker rundt her. Har vi lavet nogen former for fejl? Der er et eller andet heroppe i hans hår, der ser lidt skørt ud, men ellers, så tror jeg ikke, vi har lavet nogen fejl, som man kan se basen på en eller anden måde. Se, hvis vi flyver rundt her. Oj, så se, der er ingenting på den her side. Og hvad med foran her? Der er eller ingenting at spotte. Så vi har altså lavet en mega hemmelig base herinde på Prank Wars, og den er jo placeret mega godt. Vi har faktisk det her juletræ herover, og det er altså den første advent i dag. Så vi kan jo godt lige se, hvad vi har fået i vores lille gave. Og hvad har vi egentlig her? Vi har mig herover, Jacob her. Lad os se. 5 guldblokke. Okay. Og jeg ved ikke, hvad de andre har fået. Om de har fået noget bedre eller noget dårligere. Jeg må ikke kigge andres gaver. Hvad er det her? Hvem laver en raketshop plus Elytra shop? Søs. Måske skulle man lave det. Men jeg ved også, at Shady og nogle af de andre har tømt end for alle Elytras. Så jeg tror ikke, jeg kan finde flere end dem, jeg har på mig. Okay, det er selvfølgelig også en god idé, og jeg håber da, der er nogen, der får lavet den der Elytra shop. I hvert fald, det var det for den her video. Vi har fået lavet en hemmelig base lige heroppe. Og hvis du vil se mere med mig og Prank Wars, så husk at trykke like, trykke subscribe. Og så er der også en video lige her på skærmen, som måske er mere Prank Wars.